Velkommen til. I dag skal vi tale om de 5 leveregler, man bør leve efter, hvis man aldrig vil have pengeproblemer. Efter min erfaring er der 5 overordnede leveregler, man bør leve efter, hvis man dels gerne vil sikre sig, at man aldrig får pengeproblemer i fremtiden, og eventuelt også vil redde sig ud af et rod, man allerede er i. Hvis man følger de her regler, så kan man næsten være sikker på, at man i fremtiden vil have en velfungerende privatøkonomi og en formue, som kommer til at stige løbende. Der er selvfølgelig ikke nogen 100% garanti her i verden, og man kan jo komme ud for nogle personlige katastrofer, som alligevel ødelægger ens privatøkonomi. Men skulle der ske noget så som langtidssygdom, langtidsarbejdsløshed eller andre ting, som er katastrofalt for privatøkonomien, så er man betydeligt bedre rustet, end hvis man ikke gjorde det. Mange af de her råd virker meget banale og meget simple, og det er de for så vidt også, men det betyder ikke nødvendigvis, at de er nemme at følge. Så derfor er det en rigtig god idé at kigge på sin egen økonomi og se, hvordan man selv agerer, og så overveje, om man følger de her råd i forvejen, eller om der måske er nogle steder, man skal sætte ind. For selvom noget er simpelt, så er det ikke nødvendigvis nemt, eller noget, man automatisk gør. Men lad os komme til rådene. Råd nummer 1. Brug mindre, end du tjener. Det er jo åbenlyst, at hvis man konsekvent bruger mere, end man tjener, så ender man på røven. Og derfor er det også en af de vigtigste leveregler. Det er også meget nemt at sige, at man gør det. Hvis man i udgangen af en måned havde færre penge, end man havde udgangen af måneden forinden, ja, så har man brugt mere, end man tjener. Og så godt som alle mennesker i den udviklede del af verden, med nogle ganske få undtagelser, tjener tilstrækkeligt til, at de kan dække deres leveomkostninger, og samtidig også lægge nogle penge til side. Hvad man kan gøre for at undgå at overforbruge, det kommer vi meget mere ind på i fremtidige videoer. Råd nummer 2. Opspar mindst 10% af din indkomst. Det er jo meget forlængelse af råd nummer 1, men det sætter dels nogle konkrete tal på, og dels tager det højde for, at der altid vil være perioder, hvor man kommer til at bruge mere en måned, end man har tjent. Men ved at opspare mindst 10%, så skulle man meget gerne kunne dække de her perioder, plus lidt ekstra. Og når jeg siger, at man skal lægge 10% til side, så gælder det alle former for indkomster. Det gælder selvfølgelig løn og børnefamilieydelse og hvad man nu ellers får ind generelt, men også arv og gaver og gevinster og alt, hvad der kommer ind generelt. Man tager 10%, og man lægger dem til side. Så er man næsten garanteret, at man i fremtiden vil have flere penge, end man har i dag. Hvordan de her 10% så skal håndteres efterfølgende, om de skal investeres, eller om de skal bruges til afdrag, eller om de bare skal ligge på en bankkonto, det kommer meget an på mange forskellige omstændigheder, og det kommer vi også meget mere ind på i fremtiden. Råd nummer 3. Læg et budget og følg det. Jeg mener, at så godt som alle mennesker bør lægge et budget. Der er nogle mennesker, der er i stand til at bare bruge mindre, end de tjener, og derfor hver måned stadigvæk har flere penge, end de havde måneden forinden. Og det er jo rigtig godt. Det er meget bedre end for eksempel mig, som er nødt til at lægge et budget for at undgå overforbrug. Men selv de, som har en naturlig tendens til at bruge mindre, end de tjener, har også en fordel ved at lægge et budget. Og det er, at de får et overblik over deres penge. De får et overblik over, hvor mange penge, der kommer ind, og hvor mange penge, der kommer ud. Og ved at budgettere også ud i fremtiden, der vil de kunne se, hvor mange penge af det, de har stående på deres bankkonto, er reelt afsat til forventede og nuværende udgifter. Og hvor meget af det, der er tilbage på kontoen, kan man egentlig frigive fra forventede udgifter, og for eksempel bruge på afdrag eller investere eller andre ting. Så udover at budget både hjælper med at holde styr på udgifter og indtægter, så giver det også et meget klart overblik over ens finanser generelt, så man kan prioritere optimalt. Regel nummer 4. Sky gæld som pesten. Alle former for gæld går ud over din personlige frihed, fordi det øger dine månedlige udgifter, og dermed sænker dit rådighedsbeløb. Hver gang du optager gæld, så skal du selvfølgelig betale renter, men du skal også betale afdrag. Hver gang du optager gæld, så binder du dig kontraktuelt til at betale penge til din kreditor hver eneste måned hele lånets løbetid. Der er selvfølgelig også forskel på lån. SMS-lån og kviklån og den slags, det ved de fleste i dag er godt, at man skal holde sig langt væk fra. Renten er meget høj, og det er en virkelig dyr fornøjelse. Men så er der også noget som banklån til forbrug, hvor der ikke stilles sikkerhed, og hvor renten er stadig meget høj, skal man også holde sig langt væk fra. Billån mener jeg også, man bør holde sig fra, så købe en bil, man har råd til at købe kontant. Så er der realkreditlån og virksomhedslån, og selvom jeg personligt har det svært ved alle lån, uanset renteniveauet, så kan der findes gode argumenter for, at man kan låne penge til for eksempel at købe sig en bolig. Der kan også godt findes rigtig gode argumenter for, at man låner penge til sin virksomhed, men det er meget en individuel vurdering, og det er noget, man bare tænker sig grundigt om. Uanset hvilke former for lån man har optaget, så gælder det om at afdrage dem så hurtigt som muligt. For det at være gældsfri betyder, at man har meget mere frihed til at gøre, som man vil, fordi man ikke har så store faste udgifter. Så hvis man for eksempel vælger, at man gerne vil sejle verden rundt, eller man gerne vil starte sin egen virksomhed, eller man gerne vil bare tage fri i en længere periode, eller arbejde på en nedsat tid, så er det betydeligt nemmere, hvis ikke man skylder penge væk. Regel nummer 5. Tegn de nødvendige forsikringer. Man skal tænke sig godt om, når man tegner forsikringer, fordi forsikringsselskaberne, de har jo overskud af en årsag, og det er jo fordi, de udbetaler færre penge, end de får ind. Og det er jo fair nok, det er jo virksomheder, der skal løbe rundt, og de hjælper de mennesker, som har virkelig behov for det. Men der er ikke nogen grund til at forsikre de ting, som ikke har en kæmpe negativ effekt på ens liv, hvis uheldet skulle være ude. For eksempel så giver det meget sjældent mening at tegne elektronikforsikringer, når man er nede i Power og køber en ny mobiltelefon for eksempel. Hvis min mobiltelefon går i stykker, jamen så går jeg ud og køber en ny en. Det er selvfølgelig ærgerligt at skulle erstatte noget, man allerede havde, men det er ikke noget, der ødelægger min økonomi, hverken på lang sigt eller på kort sigt.
Hvis jeg ikke har råd til at erstatte mobiltelefonen, jamen så kunne jeg for eksempel låne en anden af nogle venner, eller jeg kunne bruge min gamle, eller gøre et eller andet, mens jeg sparede op til at købe en ny. Generelt så mener jeg, at det er en rigtig god regel, at hvis man ikke har råd til at købe 2 af en vare, så skal man ikke købe én, fordi så er varen simpelthen for dyr til ens private økonomi. Så er der også aspekter af forsikringer, f.eks. husforsikring. Skal man tegne glas og kumme og andre ting, som man egentlig har råd til at dække, hvis det skulle blive nødvendigt? Eller skal man nøjes med at tage sådan noget, som at hvis huset brænder ned, eller at der sker et eller andet alvorligt, som vil koste rigtig mange penge? Og så er der også noget som selvrisiko og den slags, og det kommer vi også meget mere ind på i fremtiden, hvor vi prøver at optimere udgifterne til forsikring i forhold til fordelene ved at forsikre sig. Det er de 5 regler, man skal følge, hvis man gerne vil sikre sin økonomi både nu og i fremtiden. Og som sagt, der kommer mange flere videoer omkring det her, hvor vi går i dybden med hver af de 5 punkter, plus en masse andre emner, så man udover overordnet bare generelt at følge nogle fornuftige regler, også kan optimere og effektivisere sin proces. Så hvis du også er interesseret i at effektivisere og optimere din private økonomi, så du aldrig behøver at bekymre dig om penge i fremtiden, så klik på den lille subscribe-knap dernede og ring med klokken, så får du at vide, når der kommer nye videoer i fremtiden. Tak fordi du lyttede med.